om fremtidens astrologi. Og jeg har delt det lidt op, sådan, så det bliver sådan en trætrinsraket med fortid, nutid og fremtid, så den bedste astrologiske stil. Og for at se frem, så bliver man jo også nødt til at se tilbage, så det kommer vi også lige til. Og sådan er det jo også, når vi sidder med horoskoperne, så er det jo også at se tilbage for at kunne komme med en prognose. Men min fortid inden for astrologien starter i 1983, fordi at det var der, jeg stiftede bekendtskab med astrologien. Og det 80'erne og 90'erne, det var jo simpelthen astrologiens storhedstid for mig. Jeg kan jo kun tale for mig selv. Men på det tidspunkt, hvor jeg stiftede bekendtskab med det, det var sådan også via de kredse, jeg kom i på det tidspunkt. Der skulle alle have lagt deres horoskop, og det fik jeg så også, og fik et chok, og så var jeg så ligesom hooked på det her, at det var det min vej måske, og det blev det så også. Men storhedstiden gik ud på, at jeg var næsten ikke engang færdig med min uddannelse som astrolog, før jeg havde 3 måneders ventetid med klienter. Og det, sådan er det jo ikke mere. Og sådan har det ikke været i mange år, og det er også det, vi skal snakke om nu. Men det er bare for at vise, hvordan det også kan være, når det er gode tider. Men jeg har også tænkt mange tanker, og det har jeg jo selvfølgelig kunne gøre, fordi jeg har været i faget i så mange år. Og i 80'erne og i 90'erne, når der kom kunder til mig, så oplevede jeg meget, at det handlede om, at ens tro, den kristne tro for det meste, ligesom var glædet i baggrunden. Og så var der et tomrum, og i det tomrum kunne nogen så sætte astrologien og så var der noget andet at tro på. Der var også sådan meget New Age indover. Det var sådan en meget mental opbrudstid, hvor man pludselig kunne tænke nogle andre tanker. Man kunne pludselig blive skilt, man kunne pludselig gøre noget andet. Saturn var ligesom ved at blive lidt opløst i forhold til, at man kunne foretage sig nogle andre ting, end, hvad skal man sige, det havde været. Og det at få lagt sit horoskop, det var jo en stor ting, at få lavet en personanalyse, at få lavet, der var nogen, der ligesom tegnede et billede af det. Og egentlig ikke, kan man sige, at nogen fik noget at vide om sig selv, at de ikke vidste i forvejen, men det, at nogen kunne sige noget, uden at kende vedkommende i forvejen, det gjorde og gør indtryk. Samtidig, i den tid, hvor astrologien havde sin storhedstid, som jeg kalder det, så kom psykoterapien, gestaltterapien kom til Danmark i starten af 80'erne, og jeg var selv med på det første hold, der blev uddannet i 1985. Men det var sådan, i 1980 kom den til Danmark, og jeg var straks med på holdet der. Og det var meget nemmere at snakke om planeten Pluto i 80'erne og i 90'erne, fordi det fulgte meget den her gestaltterapeutiske trend, at man skrællede lag på lag af i gestaltterapi for senere og så samle folk igen. Så det sådan gik lidt hånd i hånd med, at man fik lavet sit horoskop samtidig med, at man gik i terapi, og dengang var det så gestaltterapi. NLP'en efterfulgte gestaltterapien, og sikkert mange andre terapier, jeg kan jo ikke dem alle sammen, men jeg kan i hvert fald huske, at NLP fulgte i 90'erne, i starten af 90'erne, og den oplevede som meget neptunsk, fordi at der snakkede man pludselig om en tidslinje, hvor man ligesom skulle forestille sig noget, frem for at sidde og blotlægge sine følelser. Nu kunne man pludselig bruge den mentale del, altså hjernen, i forhold til, at man kunne forestille sig, at man var 10 år længere fremme. Så det var sådan også meget interessant at få nogle kunder, som gik i de her former for terapier. Og så samtidig sad folk i lag på de forskellige astrologiske uddannelsesinstitutioner, og der var simpelthen så mange astrologer, så ja, det var fantastisk, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men i hvert fald var der jo ikke plads til os alle sammen, og mange valgte så en anden vej og gik ind i en eller anden form for terapeutisk uddannelse, og der var virkelig mange forskellige. Så mange blev psykoterapeuter, og måske også kombinerede det sammen med astrologi. Det var sådan lige lidt om den her fortid. Nutiden.
Og den nutid, jeg snakker om, det er cirka fra år 2000 og så til nu. Fordi at jeg allerede, synes jeg, i starten af nullerne begyndte at tænke over, netop hvad sker der, fordi at pludselig var der ikke 3 måneders ventetid længere, pludselig blev der længere og længere imellem. Så kom der perioder, hvor der pludselig sådan var et ryg, hvor der var mange kunder, så var der ikke nogen kunder, og så gik det også mange år. Så det har været sådan meget tankevækkende. Men jeg tænker, at det som kan være konkurrenten til vores dags horoskop, jamen hvis vi snakker første hus, jeg-personen, jamen nu kan vi jo selv tage ansvar, og så går vi ind og arbejder med os selv psykoterapeutisk, og der er jo altså et hav af psykoterapeutiske måder, man kan arbejde med sig selv, også kropsterapeutiske. Så det er allerede der en konkurrence til første hus i horoskopet. 7. hus, en partner, er kun et klik væk, og det er jo sandt på den måde, at før i tiden, når der kom kunder, og vi snakkede parforhold, så var det jo noget med kontaktannoncer dengang, hvor man skulle sidde og skrive, og det var så tabubelagt, så det kunne man næsten ikke snakke om. Det felt har jo i den grad forandret sig så meget. Og man skal virkelig, man skulle virkelig ville det dengang. Men nu, hvis man sidder og keder sig en aften, jamen så kan man klikke, så er man inde på en datingside, og det kan man være globalt. Jamen har man lyst til at få en kæreste i Uganda, så går man ind på en datingside, som er i Uganda. Så det er kun et klik væk, og der behøver man jo ikke gå til astrolog for at få at vide, om hvornår man får en partner. Man kan så ikke sige, om det er den rigtige, og det kan horoskopet jo heller ikke give svar på. 10. hus, tænker jeg også, er meget vanskeligt at rådgive omkring i øjeblikket, eller i hvert fald for mig. Fordi der er kommet så mange nye uddannelser, som jeg overhovedet ikke kunne forestille mig for 20-25 år siden. Og jeg oplever også, at hvis ikke man har den teknologiske viden om, hvordan man søger job på de forskellige jobportaler, jamen så er man altså allerede hægtet bagud. Og hvis så er astrologen, jeg, ikke engang ved, hvad der eksisterer af uddannelsesmuligheder, for ikke at snakke om, at man skal have et kæmpe netværk. Og det er der også mange, som måske i vores alder ikke har eller har mulighed for. Så på den måde er det meget sværere at rådgive som astrolog i dag, end det var for 30 år siden. Der var også stor arbejdsløshed i 80'erne inden for det humanistiske område især. Jeg synes ikke, det var et problem dengang, fordi næsten alle der i slut 80'erne, som kom og spurgte om, hvornår får jeg et arbejde, men de havde jo alle sammen pludselig organiseret, så det var jo simpelthen let at svare på. I hvert fald i forhold til hvorfor, og også når aspektet så var overstået, så kunne man sådan forstå, så er der nok ved at ske noget der. Men nu, der er ingen aspekter. Jeg kan ikke hænge det op på noget, eller i hvert fald det er meget sværere, end det var for 30-25 år siden. Også fordi området er blevet så mangfoldigt. 4. hus, som jo også altid er det, vi taler om, når der kommer kunder. For eksempel fareforplantningen. Altså, hvornår kan man blive gravid, hvis man er kvinde og kommer til sin astrolog. I 80'erne og op til halvdelen af 90'erne var mange af mine kvindelige kunder kom og spurgte, hvornår kan de blive gravid. Og der var der allerede i gang med inseminationen. Og der er jo skrevet mange astrologiske bøger med månens faser, og når der er, jeg kan ikke huske, hvad hun hed, hende, der har skrevet en bog. Men der kunne man altså gå ind og følge og finde ud af, hvornår der var størst mulighed for at blive gravid via månen osv. Men igen, det er også næsten et klik væk, fordi nu kommer man ind i hospitalsystemet, deres fertilitetsklinikker eller på hospitaler, og så går det bare fra A til B, og så bliver man gravid måske allerede med det samme. Så det der med, hvornår kan jeg blive gravid ifølge månen, den holder heller ikke i dag. Der er masser, der kan blive gravide ved fertilitet og teknologisk udvikling, som ikke følger månen. Der er også kommet mange flere forskellige boformer, end der var før i tiden. I 70'erne boede man i kollektiv, så opløstes kollektiverne, og så flyttede man hver for sig.
Og nu her, de sidste 10 år, måske 5 år, jamen der er igen kommet mange flere måder, man kan bo sammen på, være sammen på, mine børn, dine børn, eller kærestens forrige eksbørn osv. Det er sådan meget, meget sværere at rådgive, hvis man får et spørgsmål om, hvordan skal jeg bo? Skal jeg bo i kollektiv? Hvor skal jeg flytte hen? Så det er næsten ikke til at komme på noget, hvor folk ikke kan sige, det har jeg prøvet, det har jeg været. Har man Neptun-aspekter, så for 25 år siden, hvis jeg talte om yoga eller meditation, det er spændende, det har vi ikke hørt noget om. Ja, det kunne være interessant. Hvis jeg siger det nu, det har vi. Hvad skal man så nu finde på? Det er en udfordring, og på den måde kan man sige, at astrologien skal ligesom pimpes lidt for at kunne følge med udviklingen. Vi er stadigvæk i nutiden. I 2000-2001 skete der for mig i hvert fald en milepæl. Og det var, at det menneskelige genom, det blev kortlagt. Da det skete, og det interesserede mig vældig meget, så tænkte jeg, nu går det nedad med astrologien. Fordi at nu kan det, som vi har kunnet i så mange år. Fordi at med en spytklat, som man sender et eller andet sted hen til et eller andet laboratorium, så kan du nu få at vide, hvilke sygdomme du får, hvornår du får dem, din levealder, hvem du er, hvad du foretager dig. Alt kan kortlægges med alle mulige forskellige lår indover. Antropologer osv. Der er biologer. Der er rigtig mange forskere, som er med indover her. Og så tænker jeg, hvad skal man så bruge en astrolog til? Fordi det er jo der, det er vores felt. Vi har fået en konkurrent. I 2000, ja, de første 5-6 år i 0'erne, der var det der, jeg for alvor begyndte at blive bekymret for astrologiens fremtid. Men så kom pludselig stenbukken i 2008, og så kunne vi heldigvis snakke om, det nok var den økonomiske krise, der var skyld i, at nu var der ingen, der gik til astrolog, eller brugte penge på at gå til astrologi, for ikke at snakke om astrologiuddannelse. Jeg var selv med på bølgen, fordi det var, så var der noget, man sådan kunne hænge der op på, så var det ikke min skyld, eller et eller andet. Men der skete også nogle andre ting på et mere dybt plan, hvis man kan sige det sådan. Så Uranus kommer på banen, så begynder der at give en eller anden form for mening, for mig i hvert fald. Og nu når vi så til fremtiden. Tidsmæssigt. Ja. Fremtidens astrologi hos mig, det hedder en interaktiv konsultation. Og det går simpelthen i meget korthed ud på, at man er med til at tegne sin egen fremtid. Og det startede jeg sådan set allerede på i 2006, der begyndte jeg at arbejde og udvikle et koncept. Stille og roligt, uden at jeg egentlig var klar over, at det var det, jeg havde gang i. Men det handler om interaktivitet frem for, at du ser. Der er ikke nogen, der mere ønsker, at nogen skal fortælle mig eller dem, hvad og hvordan jeg skal leve mit liv. Så selvom at jeg altid har haft konsultationer, hvor det har været en dialog frem for en monolog, så er det nu meget mere med en kreativ vinkel på, hvor jeg lægger både fantasirejser og meditationer ind i konsultationen, fordi at også den interaktive håndlæsning har fået sit indtog hos mig, og det betyder, at mange af de ting, som jeg vil kunne se under en håndlæsning, den manifesterer sig under de her fantasirejser. Så det vil sige det samme, som jeg vil kunne sige, eller det siger kunden sig selv nu og manifesterer på forskellige måder. Der er en tendens til, synes jeg, at man ikke tror på noget, der er højere end en selv mere. For eksempel er der en
nogle tv-udsendelser. Jeg kan ikke huske på hvilken kanal, for der er så mange. Men det er nok DRK eller DR3. Hvor mennesker, det hedder The Indestructible People, hvor mennesker, det er nogle af jer set, der har været ude for en voldsom ulykke. En overlevet faldskærmsudspring, overlevet en eller anden trafikulykke, hvor man tænker, det kan ikke være rigtigt, vedkommende har overlevet. Og vedkommende kan så heller ikke forstå, at vedkommende har overlevet. Og i stedet for måske, som man før i tiden kunne sige, det var et mirakel, det var fantastisk, og det var det, jeg er glad for at have overlevet, så bliver de her overlevere besat af at få en forklaring på, hvorfor de har overlevet. Og så rejser man hele verden rundt hos specialister, der skal give forklaring på, hvorfor man har overlevet. Og det tænker jeg, det giver en anden verden, nogle andre mennesker, som hvis ikke vi begynder at tænke anderledes inden for den her branche, så er vi kørt helt bag om dansen. Der er også en tendens til, at man selv får eller har den direkte kontakt til universet. Man har siddet og mediteret, man har været på fantasirejse, mindfulness, stille ro, retreats. Så kommer der en kontakt til universet, hvor man ikke behøver mere at kontakte en astrolog eller en klaverant for den sags skyld. Jeg tror, at vi bliver nødt til at formidle astrologien, så den siger nutidens mennesker noget. Astrologien har jo godt med forandring, så det kommer vi nok heller ikke til. Men vi bliver nødt til at formidle den på en anden måde. Og jeg tror, at hvis astrologien og astronomien på en eller anden måde, som jeg overhovedet ikke på nuværende tidspunkt kan forestille mig eller tænke mig frem til, hvis det kan på en eller anden måde kan mødes igen, så tror jeg, at astrologien har en fremtid. Og så vil jeg være så fræk og afslutte med et øjeblikshoroskop, hvor jeg spørger om astrologiens fremtid. Og der har været lidt diskussion på Facebook-tråden om astrologi var repræsenteret af Merkur eller Uranus. Jeg vil ikke tyde eller tolke det her horoskop, men det giver sådan set et meget godt svar, forstået på den måde, at Uranus er på MC lige faldet af 9. men skidt med det, at, som jeg var lidt inde på før, Pluto-Uranus-kvadraten i de her år, vi er midt i det. Jeg tror ikke, at vi ved, hvordan fremtidens astrologi kommer til at forme sig, før at Pluto-Uranus har gjort sig færdig i 2015. Også fordi, at når Uranus er på spil på den der måde, så er det fuldstændig uforudsigeligt. Og det, der sker med den her Pluto-Uranus, det, der sker med os mennesker, det, der sker helt globalt, det er måske meget godt, vi ikke ved, hvad det er. Så det var mit bud på fremtiden. Astrologi.